Kom her, Ben. Kom her. Stop it. Der skal op og slukkes. Der skal der slukkes for den. Det skal der være. Det er det smarteste at gøre. Så, prøv at se her. Prøv at se ham. Han kan ikke røre, så skal han sgu falde der. Så kan han lige fat med foden. Så. Bensung nam na. Bit lav. You couldn't go and have this one for dating. Baby meet baby. Ja, vi går ned. Nå, venner. Now you can hold office for yourself now. Jeg tænker, bitter du, mand, bitter. Så Ben, din lille udbryderkongen. Så skal der tælles igen, tror jeg. Og så blev der tændt. Så blev der tændt for computeren. Ja, skal ikke sige, at han er dum, vel? Altså. Så skal han ned igen. Læg mærke til den meget sikre stil der. Der bliver ikke før fødderne rammer. Vi kan prøve at holde øje her. Så. Ja, man skal da ligge oven på computeren. Det er sådan en helt ny... det er dig. Så skal der slukkes igen. Ja, hip. Ja. Hvad så? Så må du længere ud med de ben der. Du må da længere ud. Kom så. Så holder han fast. Det er bare drejer det benet. Hvad så? Det er Han kender en knap på computeren. Det er tæt og sluk. Det bliver brugt flittigt. Så har vi lige fået øje med et klistermærke. Hvad så? Er der noget, der skal pilles af, eller skal der lige trykkes lidt der? Hvad? Potato! Ben, potato! Potato! Så ved man jo ligesom godt, at ja, der er tændt igen. Jeg havde altså lige kravlet op og tændt en gang på skærmen her. Der ser I så den virkelig lille udbryderkongen der kæmper. Kom så, Ben. Det kan godt være, der ryger tastatur her, men en computer, men hvad fanden, mand. Og så? Altså, tyk. Jeg tror ikke, man kan se det. Der kommer lige lidt ekstra sol på. Hvad så? Er der blevet tændt? Kan du så komme ned, du? Så det er nødt til at der fik jeg lavet noget der. Så er det tykke.
tror sgu lige, du... den knap der. Du skal jo ikke tænde og slukke for den konstant. Vel? Du skal jo lave det på computeren. Skriv et brev til farfar eller et eller andet, jo. Ikke? Ja! Potato! Potato! Så skal der slukkes igen. Den er ikke engang startet op. Men nej. Der kan man slukke for den. Der kan man slukke for den, ja. Ja. Skal vi se, hvad jeg kan nå at... Ja. Så vi kan lige bruge... Det er jo ikke noget. Det sidder bare der, fordi der er snakket efter hjemme. Så nu har du fjernet det hele, eller hvad? Nå. Så er det bilen. Bilen for helvede, mand. Vi er ved at lave en familiebillede her, hvordan Ben han er vælter rundt, som er... Ja, man skulle næsten tro, at han havde... Lige guidet lidt der. Så lige rundt om boksebolden, ikke?